Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag så skal jeg købe nogle Robux, og jeg køber 400. Men først så skal vi lige spille nogle Morning Mystery. Og jeg prøver at skynde mig sådan et, ja, det bliver en alt for lang video, for jeg kommer også til at lave flere selvfølgelig. Godt. Hvorfor kan jeg ikke høre noget? Hvorfor kan jeg ikke høre noget, han? Sådan. Stadig ikke. Nå, det kommer nok. Yes. Nå, ja, vi venter egentlig på, hvordan hun kommer. Det, hvorfor, ja, undskyld, men hvorfor kommer lyden ikke? Ja, I don't know, hvad er det her? Nå, jeg kan godt høre det. Jeg skal bare lige skrue lidt op. Og ja. Jamen, jeg kan ikke skrue mere op. Okay, det kommer nok på. Den her, den er god. Ja, hvis jeg gør sådan, så er det fordi, jeg har meget energi i det. Ja, nu bliver det nok meget højt. Fordi jeg har skruet meget op, men nu prøver vi lige. Okay. Nej, hvad sker der? Min skærm er dårlig, sådan at det plejer den aldrig. Seriøst. Jeg har... Nej! Fuck! Altså, man skal ikke fucking kigge væk i 2 sekunder, så dør man. Ej, det er fucking løgn. Nej, og jeg var lige... Nej, seriøst. Ja, jeg er level 41, som man kan se. Ja, jeg er lidt noobie. Lad os se, om jeg er den dårligste. Nå! Ej, jeg er faktisk tættere på at være den bedste, end at være den dårligste. Oh my god. Skal I lige se min profile? Ja... Det er lidt mærkeligt, jeg har været mere morder, end jeg har været innocent. Ja, det er sgu meget mærkeligt. Nå, men nu... Ej, vi nåede ikke stemme. Nå, men ja, nu prøver vi lige. Nå, jeg blev innocent. Ja, der er ikke meget. Hvor er han der? Nej, det er han. Nå, det er ham, der er sheriffen. Jeg tror lige, det var ham, der tog en kniv fra. Vi kan bare lige samle lidt badbold der sådan. Og vi vil ikke være nogen camper. Måske i starten. Altså, jeg er ikke en wallcamper. Nogen gange mere. Hvis I ikke ved, hvad wallcamper betyder, så har jeg ikke så meget styr på Morning Mystery. Men wallcamper, det er, at man står sådan her og gemmer sig op ad muren. Eller hvis man er bare sådan camper, sheriff-camper, så er det fordi, man står ved sheriffen, når sheriffen er død. Så man skal sætte morderne sådan. Nej. Altså, jeg dør jo hele tiden. Lad os se, om vi kan købe noget. Nej, det kan vi ikke. Hvordan får man diamanter? Er der nogen, der kan svare mig på det? Girls og boys. Altså alle mine follows. Ja. Hvis I ikke ved det, så har jeg jo sygt mange YouTube-kanaler. I skal bare skrive på Nicoline Kjær, så kommer de alle sammen frem. Tror jeg nok. Nej! Prøv lige inden og se den. Hvad? Det har vi på mandag! Nej, knækker lige. Sådan brød. Men nu har jeg lige set en myg, så jeg vil lige se den. Hej her. Ja, tak. Ja, tak. Ja, tak. Jeg tager den i vasken. Come on now, dog. Lad os se. Jeg skal lige have købt nogle Robux. Og så vender jeg søvn tilbage. Men jeg tror først, jeg lige gør det 5 minutter. Nå ja, det er hende her. Vi kan lige skrive camper. Selvom hun ikke er det, men hun er lidt en wow camper. Men... Ja. Hvorfor gør min telefon det der? Eller... Ej, hvorfor gør min telefon det der? Jeg har seriøst sådan en 5G eller hvad det hedder. Hvorfor kan man ikke se det? I don't know. Come on now, dog. Allah. Jeg ved ikke, hvad det der for et spil er.
blev innocent, som I så. Ej, hvor 5 sekunder var det så irriterende. Altså, jeg er altid innocent. Ej, jeg kan ikke se, om jeg møder mig og sådan. We go inside the pocket. Hell no. Jeg kan se det, hvor jeg går. Jeg kan ikke se. Ej, hvor gammel det var det der? Det må være dårlig internet. Oh shit, der er en, der død. Ej, hvorfor gør min telefon det der, så kan jeg ikke stemme mig det mest af det. Eller ej, dummy. Morten møder. Altså, hvad kalder I det? Jeg ved godt, det hedder møder, hvis du... Ej, stop. Og jeg var den sygeste. Men seriøst, kalder I det møder mystery? Eller murder mystery? Fordi, jeg ved ikke, det er murder mystery, men jeg kalder det bare murder mystery, fordi... I don't know. Det er bare lidt nemmere sådan, hvem siger murder mystery? Hvem siger, dubbed me? Altså, lol. Jeg skal ind og stemme. Capture, jeg kan dog dårligt. Jeg kan dog... Undskyld, Huxi. Det var min hund, men jeg håber, jeg nåede det. Min hund, der hedder Huxi. Og han får ikke ondt i ørerne. Ej, jeg kan faktisk ikke så godt lide at være sheriff. Men det er bedre, end at være innocent. Altså, jeg elsker. Jeg elsker at være mor der. Jeg kan lige finde nogle af dem. Undskyld, hvis jeg lige glemmer nogen. Fordi man kan sikkert også... Man plejer nogle gange at kunne gemme sig i de her papkasser, men jeg ved ikke, hvad for en papkasse det er. Så det må jeg lige undskylde. I kan skrive det. Fuck. Nej. Shit. Hvorfor gik jeg? Hjælp mig, guys. Hjælp mig. Nej. Jeg må så tæt på. Oh my god, hell no. Oh my god! Report you! Det er ham der. Shark boy! Altså. Ej, det er ikke fordi, det er helt andet. Jeg er stukket med mig. Og selvfølgelig husk, at I selvfølgelig altid må adde mig i Roblox. Jeg skal nok adde jer tilbage. Og hvis jeg ikke når det på en dag, så skal jeg nok til et andet dag, for jeg har en dummy street, så jeg ser det alligevel. Det er fint. Jeg vil gerne... Jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det der. Skriv i kommentaren, hvis I ved, hvad det betyder. Ej, hvorfor sagde jeg også det der? Ja, jeg er lidt træt. Hvad er der, Nora? Nora, hvad er der? Nora, hvad er der? Sig det nu bare, så på det der skab. Det er min lille bror, der skab. Jeg laver en video. Mand. For søren. Hallo. Hvad? Har de ikke? Nå, kigger du i fryseren? Nå, jeg troede, du spurgte, om vi skulle købe. I'm sorry about that. Mor, vil du ikke nok købe de der Robux? Oh god damn. Nå, men jeg ved ikke, at du kan have et video, men